Inden jeg starter den her vlog, vil jeg bare lige sige, at det er nu på søndag den 9. juni kl. 10 inde på relevance.net, at Katrine og jeg udkommer ved vores tøjmærke. Vi har jo lavet Duo 22, og det udkommer altså der. Så husk at sætte alarm, hvis du kunne tænke dig at få fingrene fat i noget fra første drop. Det vil jeg bare lige sige, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med vloggen. Og velkommen til den her vlog. Lige nu der befinder min kæreste og jeg mig i New York. Det er tirsdag den 21. maj. Det er tirsdag den 21. maj, og ja, vi rejste til New York i går. Vi havde sådan en flyver, den var mega lille. Det var sådan en Europa-flyver, du ved, når man bare lige sådan skal til Spanien eller sådan noget. Den sad vi i 10 timer, og nu er vi så i USA. Vi bor på et hotel, der hedder Moxie, Lower East Side. Så vi bor sådan i Lower East Side omkring Soho og Chinatown, Little Italy-agtigt. Det der område, mega hyggeligt. Jeg har været her en gang før med min far og Ludvig. Det var tilbage i 2017, og Skjold har aldrig været her før, så det bliver mega sjovt, og jeg kan jeg kan godt huske meget byen, men sådan, det bliver også sjovt at se den igen. Så nu skal vi lige se vores udsigt fra vores hotel. Så det her, det er vores udsigt. Vi kan se noget af byen derovre. Ja, byen er jo så stor, så vi er jo stadig i byen, selvom det ligner, at den er derovre, men Empire State Building er altså også lige der, så vi er super glade for den her udsigt. Kommer morgensolen op derhenne. Vi har jo lidt jetlag, så klokken den er lidt over 7. Jeg er faktisk efterhånden pro til at være sådan i jetlag og sådan noget der. Især fra Danmark til USA, for det er den nemme jetlag. Der skal man bare blive oppe og sove længe. Men Skjold, han vågnede, hvornår? 4:30. Så 4:30, og kunne ikke sove længere, og så bare ventet på, at jeg vågnede. Og lige så snart klokken 6. Lige så snart der klokken 6 kom til at rykke bare lidt på mig, så tog han det, som jeg var vågen, og så var der ikke rigtig andet at gøre. Det er faktisk et ret lille hotelværelse. Der er ikke rigtig så meget gulvplads og så videre, og det er bare mega dyrt at bo her i New York, så. Men vi skal være her en uge, og det bliver mega fedt. Jeg vil selvfølgelig vlogge det i den her vlog. Nu skal vi afsted. Nu skal vi afsted. Vi er mega sultne, så let's go. Vi er simpelthen hoppet ind på Dunkin' Donuts for at få lidt morgenmad her allerførst i morgen. Skal han bestille en iced latte, og det her det er en medium, og det vil i Danmark være en large. 100%. Det smager bare mælk. Der er ingen kaffe i den her. Den har vi aldrig været på. Den er også helt hvid. Vi har bestilt hash browns. Ej, hvor det her American. Og jeg har bestilt sådan en English muffin. Ej, den ser godt nok tavlig ud. Med en eller anden turkey sausage. Hvad siger vi? Det er heller ikke særlig inspirerende ud. Ej. Jeg husker det som bedre. Det kan også være, det er bare sådan et slumt sted, vi har fundet. Vi slendrer lige lidt rundt her i byen, i Lower East Side. Og det er fordi, vi skal hen til 9/11 Memorial. Du er lidt for høj, så skal jeg filme sådan her. Du ved ikke knæ. Ved, forstod du den? Jeg forstod den. Altså, prøv lige at overveje, hvor flot der er her. People with AIDS. Skjold, hvad fanden er det også, der står? People with AIDS Plaza. Handsome guys spotted in New York City. Så er vi kommet frem. Der er virkelig mange sirener, og de er dårlige til at rykke sig her, så de kommer ikke så hurtigt frem. Men nu er vi her. Det her, det er One World Trade Center. Og herover er Memorial. Kan du se, om der er nogen, der har fødselsdag? Den er også crazy høj, den her bygning. Altså, overvej lige. Hello! Nu er vi her, og det er helt syret at tænke på, at de her to store bygninger har stået her. Men der er ikke lige gang i springvandet i dag, for det vil sige i gang med at blive renset. Men det er virkelig crazy, det her. Alle navne, det var folk, der døde, og der er bare mange. Det lyder, som om der er gang i det andet vandfald. Så kan du se, hvor crazy det ser ud. Vi går lidt rundt i Soho nu, og vi har lige sat os på en lille café, kaffebar, kagested foran et sol. Så vi får lige en kaffe og en hot chocolate, for der stod her, try our hot chocolate. Så det bliver man jo nødt til. Det er jo lige det. Nå, nu smager jeg. Den er meget varm. Ja, det tror jeg også, den er. Vi gik lige igennem Greenwich Village, hvor vi også fandt en masse sådan små bagel shops, og dem skal vi helt klart prøve de andre morgener. Sådan en god bagel med cream cheese, det skal man bare have, når man er i New York. Og lige nu er vi gået forbi sådan en park, og så er vi lige kommet ud på Fifth Avenue. Så nu skal vi egentlig bare gå ned ad den her gade. Så er det Empire State Building. Ej, den er kæmpe. Og vi kan se den fra vores hotelværelse. Så er vi gået hen til Times Square. Tada! Vi skal også prøve at være her om aftenen.
vi går rundt på en gade, som Skjold har snakket om. Hvad hedder den her gade? Diamond Street. New York City Diamond District. Det vil sige, at der er urbutikker, diamantbutikker overalt, og vi har en urkondisseur her. Jeg har også begyndt at lære lidt mere til det, så vi går rundt og kigger på ure. Jeg kiggede på et, der var så flot. Det var lige min stil. Vi er taget på Five Guys. Verdens bedste sådan fastfood burger. Altså, intet slår Five Guys. Så vi gik lige forbi den, og så var jeg sådan, er det her, vi skal spise burgers? Ja, det er det nok. Så vi har lige bestilt to burgers, og de er sådan så gode. Jeg glæder mig allerede. Prøv at smage. Ja, med. Lækker. Det kan bare noget, det her. Jeg tror, burger er mit livret sammen med pasta. Vi har fået spist frokost, og nu er vi på vej op i Central Park. Men I skal lige se, hvilken bygning vi har spottet. Den højeste og smalleste lejlighedskompleksbygning. Den hedder Steinway Tower, og har en fuldstændig jerngøvelse. Helt vildt. Det ser sindssygt ud i virkeligheden. Tænk at komme derop. Prøv lige at se, det er den her. Det er bygningen. Og så er der bare sådan crazy lejligheder derinde. Prøv at se udsigten. Hold derop. Så skal man lige vinde i Monopoly en gang eller to for at rydde det mere. Tænk at bo øverst, og så det der ens udsigt, når man står op. Vi har været hjemme og fået slappet lidt af. Skjold han fik en lur, og han sidder og gaber helt vildt og føler klokken er midt om natten. Jetlag! Men klokken den er lige 19:07, og vi har sat os hen på en fransk bistro, der hedder Balthazar, som vi er blevet anbefalet. Så vi har lige bestilt noget mega lækkert mad, og jeg tror virkelig det er lækkert. Så det glæder vi os, det kommer. Det her sted, og så sidder vi herude. Så vi har lige fået vores forret, og vi har fået lidt salat og noget rørt tartar her. Det er lækkert. Så har vi fået hovedret. Svampe. Jeg har lige lært at spise svampe, og nu elsker jeg svampe. Så har vi fået dessert, og jeg har fået en mega lækker chokoladekage. Prøv lige at overveje. Og så er det med hvid chokolade og is på toppen. Jeg har fået en ordentlig gang kambule. Godmorgen guys, og velkommen til anden dag her i New York. Så i dag er det onsdag den 22. maj, og lige nu er klokken 8 minutter over 8, og det er allerede 20 grader. I dag bliver det virkelig varmt, det bliver nok de der 28 grader, så jeg er hoppet i shortsene og det hele. I kan lige få lov til at se mit outfit. Så det her, det er mit outfit i dag. Shorts på fra Zara, og så den her cute denim top-agtig fra Gimaguas. Det her, jeg står og lægger makeup, det er faktisk ret cute. Så er der i hvert fald godt lys, og så har jeg lagt min makeup-børste og sådan noget her. Så jeg føler mig ægte hjemme. Vi skal ud og have noget morgenmad, og vi har fundet sådan en bagel store, så vi skal virkelig prøve at være ægte New Yorker lige nu og få en bagel til morgenmad med cream cheese, eller hvad man nu ellers kan få. Og jeg skal faktisk lige vise jer noget, fordi i går der var i Sephora, og man kan jo få sindssygt ting i Sephora herovre i USA. Jeg er en sucker for makeup. Jeg elsker virkelig makeup, så de havde en fuld Charlotte Tilbury, alt var på lager. Og der var ikke nogen mennesker derhenne. What? Så kiggede jeg lidt på deres læbeting, og jeg fandt den meget kendte og populære lip liner i farven Pillow Talk, og der var kun én tilbage, så jeg tænkte, måske det er et tegn på, at jeg skal have den. Det er den her, og den er seriøst i den flotteste farve. Altså seriøst flot farve. Og så fandt jeg også en læbestift, som også er den, jeg har på nu. Passer vildt godt til Pillow Talk lip lineren. Den her læbestift hedder In Love with Olivia. Jeg synes også, det var et ret cute navn. Lad os egentlig bare hoppe ud og explore New York. Vi er på vej til en gade, hvor der ligger to bagel shops, så vi skal prøve en af dem. Og vi kommer frem til, at vi kan rigtig godt lide Soho. Det minder lidt om Vesterbro på en eller anden måde. Okay, så vi troede, vi fik en bagel, men det er så åbenbart et eller andet koncept med, at man får alle råvarerne, og så skal man selv lave dem. Mega upraktisk, hvis man er på farten. Det er nok sådan noget med, at man tager hjem og skærer dem op og sådan noget, fordi han vil ikke engang skære dem. Så bad jeg med en med salmon, så vi har lige fået en laks her. Og så har vi fået nogle bagels. Har vi ikke fået fire? Jo, hvis du købte tre, så fik man en oveni, og så er det bare at rip dem and dip dem. Nå, nu skal vi se, hvordan man gør det her. Det føles varme og lækre og flot. Åh, lækkert. Det er dig. Tak. Så har jeg lavet min egen bagel. Hold kæft, den er god. Vi er inde i en kæmpe boghandel. Det er virkelig sejt, hvor mange bøger de har. Den er bare stor, fyldt med bøger sådan i alle genrer. Den her har du, Skjold. Jeg er i gang med at læse. By the way, alle piger, I burde læse den her. Den er så god, og man får et helt andet perspektiv på
mænd. Vi er inde i en Harry Potter butik, så man kan få en crazy merchandise. Hvad er det? Det er... Nej, det er hovedbukserne. Ej, og det er det der på Dumbledores kontor. Nej, jeg får et kontor i det, må jeg så ikke også få sådan der? Jo. Det er jo fuldstændig crazy. Man kan få alles tryllestave. Ej, vi er nødt til at have en chokoladefrø skjold. Det er slikbutikken. Earthworm. Rotten Egg. Det er ligesom Bean Boozled. Jeg vil hellere have sådan en her. Chocolate Frog. Ej, hvor det vildt. Det er alt der chokolade, det der mærkelige, der kan alt muligt. Exploding Bonbon. Vi har købt nogle billetter, så vi kan komme op i Empire State Building. Så vi har sådan booket dem til her i dag kl. 11. Det koster ca. $100, så det er ret pricey at komme derop. Men jeg har været der før, og det er virkelig flot. Så vi glæder os. Bygningen er lige her, så det er hele vejen derop, vi skal. Nu er vi oppe på 68. etage. Det er helt crazy det her. Prøv lige at overveje. Det er en udsigt, der siger bare tog det her. Det er også langt ned. Man kan se Central Park derovre. Crazy. Og nu er vi på den anden side. Også altså seriøst flot. Det der han One World Trade Center er. Fødeskuddet er også derovre. Der. Skjolde kunne ikke vente, så vi står oppe i Empire State Building. Og nu vil han smage vores magiske Harry Potter frø. Og er det også fedt, at du kan se, hvilken kort der er i? Jeg vil se, om han hopper ud. Det er lidt surrealistisk, at man står heroppe med vores musik lige nu. Se mit hår, skal. Se mit hår. Jeg troede, det var så små. Det er en kæmpe frø. Den er seriøst stor. Og ja, ordentlig massiv frø. Ej, så får vi... Ej, ikke smørhår. Gilderoy Lockhart, ham der nørden. Smørhår. Vil du smage en bid af den? Ja. Den er det værste chokolade, du kan smage. Ja. De er så dårlige til at lave chokolade i USA. Ikke køb dem. Dejligt. Det er lige blevet en del timer senere, og klokken den er blevet 6 om aftenen. Vi har taget the subway hen til Brooklyn, for vi går hen over Brooklyn Bridge. Så det er her, vi går. Super flot rute ind til Manhattan. American baby. Der kan man se Empire. Der vi var i dag. Vi har sat os et pizzasted, der hedder Upside Pizza. Og vi har fået nogle slices her til aftensmad. Det ser sådan her ud. Er det godt? Så er det tredje dag her i New York, og det er den 23. maj. Klokken den er lidt over 9 om morgenen. Skjold og jeg, vi fik lige morgenarbejdet begge to. Vi havde begge to lige nogle ting, der skulle klares. Så nu er vi hoppet ud på gaden, og vi er på vej hen mod en rigtig sådan American diner, hvor vi skal have breakfast. Så det er sådan med pandekager og alt det her. Det hedder Soho Diner. Det ser virkelig lækkert ud, og jeg glæder mig sygt meget. Det er godt. Vi har lige vejviseren her. Nu har vi sat os ind på den her diner, og det ligner sådan lidt mere en moderne, nyere diner. Det er også ret pricey, men jeg har set nogle af de ting, folk bestiller, og det ser seriøst mega godt ud, så jeg glæder mig så meget til at smage det. Vi har bestilt noget breakfast, og Sjæl har bestilt nogle oats, og så har vi bestilt nogle pandekassedeling og en juice, så det tror jeg bare bliver altid. Så har vi fået vores mad og overvej det lige. Prøv at se den her plate. Scrambled eggs, bacon, hash browns, surdejsbrød, Sjæl har fået havregrød, og så selvfølgelig nogle store amerikanske pandekager. Nu har vi været på diner, og det smagte sindssygt godt. Det var virkelig 10 ud af 10. Så nu er vi lige nede i The Subway. Vi har købt sådan et her kort, hvor vi har sat $20 ind på, og vi glæder os til at se, hvor langt vi kan køre på det, men det er mega smart og mega nemt. Og en mega god anbefaling, jeg faktisk ikke rigtig vidste, at man kunne, det er bare inde på Apple Card. Så er der ligesom bare sådan en rejseplan. Du kan bare trykke på det der offentlige transport-ikon. Så i stedet for gå eller tage bil, så bare tryk på offentlig transport. Så vi skal op til MoMA Museum, så vi skal bare tage den her E hele vejen derop. Og så her står der ligesom, hvad man skal gøre og sådan noget der. Det er mega nemt. Så det var bare et lille tip herfra. Det var dig, der vidste det. Det kostede $30 per person, det vil sige 60 kroner i alt. $60, ja. Ja, 60. Det sagde jeg også. Det er 60 kroner. Det kostede $60 i alt, fordi det var 30 per person, så det er lidt over 400 kroner. Og MoMA står for Museum of Modern Art, hvis der var nogen, der ikke vidste det. Tacos nummer 1, så vi har lige bestilt nogle tacos. Han laver dem til os.
der lå en cookiestad, eller sådan generelt bare et kagested. Men de er kendte for deres cookies, så vi skulle lige derind. Og jeg har bestilt en 2 chip chocolate chip cookie. Den ser sådan her ud, og den er sindssyg. Den er lækker sådan smørblød ind i midten, og så er den sådan lidt crispy herude på skallen. Ej, den er god. Den er lidt scony. Og knæk den over. Vi har lige fundet live-portalen. Det vil sige, at man kan kigge ind i Dublin, og de kan se os live. Se, nu er de her. Okay, jeg prøver lige at vinke. Vinke! Okay, det ved jeg ikke, om der er nogen. Jo, det gør. Det synes jeg, det griner. Det er så lidt sjovt, at vi kan stå i New York og være sådan live med dem der. Så nu står vi ved The Famous Bull. Den er her. Vi er taget på en gratis færge mod Staten Island, så vi kan se frihedsgudinden. Vi sidder dog på den forkerte side. Vi sidder på den forkerte side, ja. Så skal vi gå derhen på den anden side? Er det faktisk alle på skævevejen? Det kunne vi også. Nu er vi på færgen tilbage, og nu sidder vi på den rigtige side. Der er blevet lidt dark. Klokken den er 8:15, og vi har lige været hjemme på hotelværelset og slappet lidt af. Vi har blandt andet set Emilie Brittings Indonesian vlog. Men nu er vi mega sultne, og vi har virkelig lyst til asiatisk i dag. Så vi tænker, at vi går op mod en restaurant, der hedder Momofuku. Den skulle være mega god. Vi har også fået den anbefalet. Vil du egentlig gå derop? Det tager 20 minutter nok hurtigere, fordi at ham der, han går seriøst hurtigt. Jeg løber nogle gange efter dig. Så lad os egentlig bare gå derop for en lille aftentur ud af det. Åh, jeg er sulten nu. Det er sådan et sted, de har ramen og bao og alt det gode asiatiske. Jeg har også lige skiftet outfit til den her vintage skjorte og et par denim jeans. Så nu skal vi bare ud og have lidt mad. Så er det nu. Out for late dinner outfit check. By the way, den her taske, den er for Puanza Schooler. Det er sådan en vintage ruskens taske. Sygt nice til sådan en storbysferie. Så sidder vi på Momofuku Noodle Bar. Jeg tror, det her det er virkelig godt. Jeg har kogen for at være. We would like your pork belly buns and your fried potato with aioli. Then we would like one garlic chicken ramen, please. Thank you. Vi ser nu lige aften. Det er lækkert. Vi plejer at gå i seng nu. Vi har sovet klokken 9, vi har gået af, fordi vi har været så trætte. Men også når man går rundt, så er man sådan der. Hvor mange skal vi tage i dag? 19.300 i dag. 19.300 i dag. 22.600 i går. Ja, vi går lige hjemmefra, så vi går nok derop. 24.343 i forgårs. Okay, så vi er stabilt over de 20.000 skridt om dagen. Så det er efter nogle, der tager. Det er bare en New York, til 6.000 skridt om dagen. Vi har fået de her bag med stegt flæsk. Lækkert. Ej, hvor lækkert. Men nu prøver jeg deres kartoffel her med aioli. Jeg synes, det smager lidt meget squid det hele. Den er lidt mere til dig, den der. Så vi får vores ramen. Jeg har fået en med kylling, og så har jeg fået en med pork. Så bliver det den 24. maj, og det er fjerde dag her i New York. I dag der bliver det fuld sol og 29 grader, så det bliver virkelig hot. Skal vi lige kigge på udsigten? Byen står jo flot her til morgen. Det er lige nogle timer senere, vi har faktisk taget det totalt chill i dag. Vi var nede på sådan en rigtig American cheap diner, altså sådan en ægte en. Den i går, den var nemlig ret pricey. Og det smagte alle sider, så jeg kan lige sætte et klip ind her. Vi fik en omelet og nogle pandekager selvfølgelig. Så har vi lige bare lige været derhjemme, sådan slappet lidt af og sådan noget der, så det er faktisk meget rart. Jeg har lige fået taget et bad. Og som nogle af jer måske ved, hvis I ved, hvordan min mor ser ud, så har hun jo sådan de sygeste slangekrøller, og de er helt naturlige. Og jeg havde jo engang rigtig langt fyldigt hår. Det er på vej tilbage. Men jeg har altså haft sådan lidt bølger, og jeg tror, det er fordi, at jeg sådan har rækket mit hår ud, efter jeg har været i bad. Men her på det sidste, så er jeg begyndt, fordi at jeg med tiden, at jeg har fået sundere hår, så har jeg fået mere fyldigere hår, og jeg har fået lidt mere curl definition. Fordi jeg bare sådan, det kan umuligt være, at jeg ikke har fået bare noget af min mors krøller. Så her efter jeg har været i bad, så prøver jeg altid at græmse ordentligt op i mit hår. Og det er faktisk ret vildt, fordi i dag, der har jeg sådan, kan I se det? Prøv lige at overveje nogle sådan kind of slangekrøllebølger, jeg har fået herinde. Og når det så er længere mit hår, så tror jeg virkelig godt, jeg kan få nogle frem. Jeg venter bare på, at det vokser langt. Jeg vil jo virkelig gerne have sådan et langt hår. Og det er på vej. Men den her krølle, det her er da en ægte krølle. Altså, den krøller da fuldstændig. Det bliver man bare så glad over. Jeg følte også altid, at jeg havde brug for at style mit hår med krøllejern eller et eller andet, fordi ellers så følte jeg bare, at mit hår var lidt chatpisset. Men nu, når jeg bare kan stå og græmse op i det, så er det faktisk sådan ret pænt. Og når det så tørrer 100%, så får jeg bare en
nogle flotte bølger. Så det er jeg vildt glad for. Det kan være, der er nogen af jer, der ved. Fordi altså, jeg tror seriøst, at jeg har en eller anden form for krøller. Jeg har bare aldrig kunne finde ud af at få dem frem ordentligt. Så hvis der er nogen, der har nogle tips til et eller andet, så må I godt lige skrive i kommentaren. Men i dag er det 29 grader udenfor, og vi har været sådan lidt, hvad skal vi? Fordi det er ikke så fedt at gå rundt i en storby og dø af varme. Så nu i dag tager vi på 9/11 Memorial. Jeg har aldrig været der før, og jeg glæder mig, fordi jeg synes, det er en sindssyg sag, og det er bare noget, der skete, der sådan har ændret hele verden. Og i hvert fald flysikkerheden og alt sådan noget. Så der skal vi hen i dag, og det har jeg virkelig glædet mig meget til. Så skal vi også i et shoppingcenter i dag. Jeg kan godt få kigget på noget makeup. Så ja, outfit i dag vil jeg lige vise jer. Outfit i dag består af det her. Jeg har den her super flotte top på, som er fra Duo 22. Det er altså Katrina og mit brand. Så der vil selvfølgelig lige være linket ned i beskrivelsesboksen. I går der havde jeg også den her baby tee på, og det synes den perfekte baby tee, og den er også i vores første drop. Så det vil jeg også lige nævne. Men det er den her gule top, og jeg har en sample, så der er ikke størrelse i, men jeg tror, det her er den, der kommer til at svares til en small. Det er i hvert fald den her super flotte gule top. Man behøver ikke rigtig behov under det her, jeg i hvert fald ikke. Fordi den har også bare den seriøst pæneste ryg. Altså overvej den her ryg. Og så binder man den lige her, og sådan bare så rart, dejligt materiale. Og til det, så har jeg taget nogle shorts på. De her, de er fra Ganni. Jeg fandt dem af en pige, der solgte dem ind på Trend Sales. Så det matcher lidt det her. Rigtig sommer outfit. De eneste sneakers, jeg har med, det er de her røde campus og samba-sko. Men kan de røde noget? Ej, er det lidt for meget med røde til det her? Ja. Så jeg tager nok bare lige min samba på i dag. Fordi jeg er allerede i forvejen helt yellow. Vi lige har vendt på Starbucks, fordi jeg skal han skulle have en kaffe. Jeg har købt en cake cup. Vi er jo i USA. Vi er lige gået hen til museet, og vi har lige stået i en lille bitte kø. Det gik mega hurtigt. Så sådan to billetter her koster 450, så det er 225 kroner per person. Vi har dem her, og nu skal vi egentlig bare ind. Nu har vi været inde på museet, og man måtte ikke filme derinde sådan af respekt til ofrene. Men altså virkelig anbefalesværdigt. Det var sindssygt, hvor mange ting, der var blevet fundet. Og det var helt crazy, hvad der var udstillet derinde. For eksempel en af terroristernes boarding card. Altså det havde de fundet, og det var der. Og det var sådan, det var helt crazy med sådan overvågningsvideoer og alt muligt. Ja, det var i hvert fald sindssygt. Man har helt sådan klump i halsen nu, fordi der var også sådan phone calls og alt muligt. Så det er i hvert fald en stor anbefaling, hvis man er i New York. Vi har noget frokost, og vi er simpelthen taget på Five Guys igen. Fordi det er for dig. Nå, sangen! Den smager bare sindssygt, den her. Også den her Oreo milkshake. Så bliver det dag 5. Det er lørdag den 25. maj nu, og vi sidder på Soho Diner igen. Den er ret pricey, men den er virkelig god, så det er dejligt. Jeg var sådan i H&M i går, hvor jeg købte den her skjorte. Jeg synes, den ser ret sej ud. Det er mit outfit for i dag. Og i dag er dagen, hvor vi skal op og flyve helikopter over New York. Det bliver crazy. Det har jeg glædet mig til. Og så må vi bare se, hvad dagen den bringer, så følg med. Så er der mad. Lækker. Vi skulle jo også lige have deres buttermilk pancakes. Det vil den ikke. Så skal lige, at du skal åbne den. Ja. Nå, sådan. Ja. Oh. Nu skal vi hen og flyve helikopter. Man skal være der en time og et kvarter før, og det tager halvanden time med offentligt at komme derhen, hvor vi skal hen. Så klokken lige nu, den er 12, og vi skal lige bare ud af døren. Vi skal som sagt halvanden time med offentlig transport, så vi står lige og venter på første metro. Jeg har vores rejseplan lige her. Nå, vi nåede simpelthen ikke vores tog, fordi at vores første metro var lidt forsinket. Så vi stod der og var sådan, shit, det tog vi skulle med, det gik kun hver 20. minut, så vi ville ikke kunne nå det til den tid, vi skulle ankomme. Så vi var nødt til at få fat i en Uber, det koster så lige 440 kroner. Men hellere det, end vi kommer for sent til det der. Det føler jeg ikke, man må komme for sent til. Så nu sidder vi i en Uber, og er på vej mod New Jersey, hvor det er, vi skal med helikopter. Nu er vi kommet til New Jersey, hvor vi kommer ud til Flying Lion. Fordi der er nogen, der har photoshoot der. Der er nogen, der har et vildt sødt photoshoot foran os. For den her helikopter.
op i helikopteren, og det var fuldstændig crazy. Tak for verdens bedste gave. Jeg har også lavet en TikTok, så I kan hoppe ind på min TikTok og tjekke den ud. Den har nok været op i lidt tid, når den her vlog kommer ud. Generelt har jeg lavet ret mange TikToks på den her tur, så hop ind og følg mig på TikTok, Louise S. Madsen. Men det var fuldstændig crazy, og det var en af de eneste udbydere, der udbyder helikoptertur uden døre. Altså, det var så vildt. Man følte sådan, at... ja. Så benene stak bare ud. Vi er lige kommet forbi en basketballbane, hvor der bare sådan nogle lokale, der spiller kamp. Det er ret sejt, og folk hygger bare ordentligt meget og ryger fede og sådan noget. Football, come on out! Big win! Så er de i gang. No! Så blev det den 26. maj, og det er dag 6 nu. Det er faktisk vores sidste hele dag. Vi har ikke rigtig nogen planer for i dag, så vi skal bare lige lidt sådan se, what's going on. Vi skal se det, hvad jeg siger. Oh ja. Vi skal engang gå i sådan en cirkel, der engang har været en togbane, som hedder The High Line. Og nu er vi på vej hen til det der cheap diner. Altså det der meget autentiske, billige noget. Så skal vi lige have lidt morgenmad. Går lige og sipper til en god orange juice. Og så skal vi bare have en god dag. Så er vi kommet til Landmark. Nej, ligesom. Så kan man jeg tænker, jeg skal have en omelet. Det skal vi begge. Og en french toast. Jeg ved ikke, hvad en french toast er. Jeg har aldrig smagt det. Det gør jeg. Jeg kan altså bedre bare lige pandekage. Så er der omelet, og vi er meget gavmilde på det her sted. Okay, så vi går lidt rundt her i Lower Manhattan. Der er godt nok sunshine her. Men så gik vi bare forbi en ret fin butik. Jeg kender faktisk ikke mærket. Det er Buck Mason, og vi kom lige til åbningstid. Så jeg fandt den flotteste strik. Den er synes så pæn. Skal jeg vil lige holde den oppe? Altså, så flot. De havde en tilbage i extra small, og den kunne jeg heldigvis godt passe. Perfekt. Det var så flot. Jeg var nødt til at købe den. Og de havde også mange andre fine ting. Blandt andet sådan en virkelig flot denimjakke. Men ja, vi kigger bare lidt videre, og så har de faktisk også en butik med mandetøj, så der vi skjolde os lige hen, fordi det var virkelig pænt tøj, de havde. Klokken den er blevet 12:45 nu, og vi har gået lidt rundt i et mega hyggeligt kvarter. Hvad hed den der gade? Jeg tror, det var den. Det var sådan omkring West Village, Greenwich Village, Hudson Square-agtigt. Og den gade, vi gik ned af, hed Bleecker Street. Men nu der er vi gået hen til sådan en gratis seværdighed her i New York. Det hedder High Line og Skjolde. Kan du lige fortælle, hvad det er? Det skulle være en scenisk rute ud over New York. Netop bliver genåbnet efter noget renovering. Så altså, det er en rute, man kan gå? En rute, man kan gå på sådan en halvanden mile lang. Jeg ikke huske, hvad det er, kilometer. Men en scenisk flot rute, man kan gå her i New York. Det har engang været en togbane, der nu er blevet lavet til en gangsti. Jeg tror, den viser ruten her. Hele den her park, der er rigtig meget god biodiversitet. Biodiversitet? Og vilde planter. Så har vi biologilæren med på tur. Der er bier overalt. Kæmpe bier og brumbasser. Det var også her bimu, vi er fra. Men vi kunne ikke leve uden bier. Vel, Skjolde? Det kunne jeg ikke. Det er meget sjovt, fordi jeg ligesom bevarede den her gamle togskinne. Og så har de bare plantet en masse grøn. Og så kan man sådan kigge på lejligheder og alt muligt. Det er lidt sjovt. Pænt udsigt. Det er ret vildt, sådan nogle seje lejligheder, man kommer forbi. Der er også sådan noget her, men der er virkelig meget sådan flot arkitekt noget. Så kom vi hen til den her seje bygning. Den er faktisk ret crazy. Overvej, at den bare er midt i storbyen, og man vidste bare ikke. Bygninger på nu? Nej, what?
er lige nogle timer senere nu, og vi har lige sat os for at dele en pizza. Så vi har sat os på et sted, der hedder Lombardis. Og det er den her lækre en, vi har fået. Klokken er 10 minutter i 6. Vi har fået sådan slappet lidt af herhjemme. Jeg har set lidt YouTube, og nu er jeg hoppet i træningstøjet. Der er nemlig sådan en lille bitte fitnesscenter her, så vi tænkte, vi godt lige ville tage en træning. Det her selvbrugerne skal jeg godt nok også have til at skrubbe af. Vi var oppe at træne, så vi fik lige begge to en full body workout. Og nu har vi skiftet outfit. Det bliver sådan lidt køligere i aften. Men vi har jo sidste aften her i New York, så vi tænker at tage The Subway op til Times Square, så skal også lige kan se det om aftenen. Og skal vi også lige finde noget mad. Jeg har taget min nye sweater på. Den er super flot, synes jeg. Så nu skal vi bare mod Times Square. Vores aftensmad sidder også med igen. Five Guys, we love it. Den her burger, den er seriøst en af de bedste, jeg nogensinde har smagt. Det er lige vores sidste aftens. Vi har ikke så mange dollars tilbage, eller nu har vi ikke flere tilbage. For første gang er det faktisk sådan en skyde over Manhattan. Så lige nu der kan man se alle skyskraberne bare stige op i skyerne. Man kan nok ikke rigtig fornemme det på kamera. De her der er ikke de højeste. Men vi er på vej hen mod Times Square nu, så vi kan se det i mørke. Men Times Square ligger den vej. Så er vi her. Hvad må deres elregninger? Det må nok være en del. Der er sindssygt mange mennesker. Kæmpe kager, så. Og nu skal vi hjem, ikke? Jo, det skal vi. Så er det blevet mandag til 27. maj, og vi har budget været i New York i en uge nu. Klokken den er 20 minutter over 10 om morgenen, og vi er lige hoppet ned på et bagelsted for at få lidt morgenmad. Vi skal jo faktisk flyve hjem i dag, men vi skal først flyve om aftenen, så vi har stadig sådan lidt tid. Og vi skal tjekke ud her kl. 12, men det er faktisk et meget hyggeligt sted, hvor man kan få sådan nogle bagel sandwiches. Så vi har lige bestilt sådan en til morgenmad. Lidt langt væk. Covid. Så vi skal jo egentlig bare tjekke ud og i lufthavnen, og så skal vi flyve her kl. 18.30. Jeg glemte også at få snakket lidt om den helikoptertur, men det er fordi, at jeg lavede en helt dedikeret video til TikTok med det. Så hvis jeg har lyst til at gå ind og tjekke det ud og se lidt mere dybdegørende, hvad det var, det vi lavede med det der helikopter, hvor meget det kostede og alt sådan noget der, så kan vi lige hoppe ind på min TikTok. Men det var altså en uge i New York med os. Jeg håber, at I er nødt at se med. Vi har i hvert fald hygget os mega meget. Ikke skønt? Jo, det var fantastisk. Fantastisk simpelthen. Det er også ret, at man skal hjem nu. Jeg føler sådan en uge er helt tilpas, også fordi vi lavede ret mange ting. Sådan, vi fløj helikopter, vi var på diverse museumer, vi var oppe i Empire State. Vi lavede bare en masse ting faktisk. Så det var virkelig fedt, og New York er bare en sindssygt fed by. Altså virkelig, den er virkelig fed. Og især hernede Soho, hvor vi boede, det er bare et mega fedt område. Fordi New York er meget mere end bare uptown eller downtown New York. Det er sådan, det i midten er også mega fedt. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skrive frihedsskud inden. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar og sige tak, fordi at du har set hele vejen hertil. Hvis du ikke abonnerer på min kanal, så husk også at gøre det, og så like den her video, hvis du godt kunne lide den. Så har jeg ikke mere at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej!